Okay. Nej, det er svært. Skal jeg gå hjem? Skal jeg gå hjem? Det er nok, at mit hår så sådan. Ja, det er fint nok. Det får dig til at se dys ud. Skal vi gå hjem? Skal vi gå hjem? Skal vi gå hjem? Nej, den bliver vi nødt til at tørre ud. Den skal ikke nå at tørre ud, jo. Det sner grønt. Bare begynd at græde. Ja, det er godt nok, du er helt rød. Dine øjne er helt røde. Jeg kan også bare spytte dig på kinden, at det er hold op, mand. Nej, hallo, I gør sådan her. Hallo, mand, det kan I ikke gøre på en kirkegård. Det gør I kraftigt. Hallo, Sofie, gør sådan her. Vi siger bare, det er meget vind, så bladene er af. Der er blade. Der er rigtig meget vind lige nu. Stop. Det er bladene. Stop. Det er sådan et spørgsmål. Bare sådan en gren, der siger Nej, du har mistet øjnene på. Det kan jeg også. Stop det. Vi prøver bare at gøre det. Jeg giver dig en lammer, så begynder du at grave. Ej, bare tænk på, at du ikke kan sige. Jeg forstår dig, Hans. Nej, det kan jeg ikke. Bare lad være, okay, vi bliver her. Det er seriøst, det giver. Som hjælper til de mobber for. De flækker dig nu. Now look at me. Vi er ikke i gang med at pille. Nu bliver jeg tår i øjnene.